Hej alle sammen, vi er A Trace of Toots, og vi består af Morten Haushøj på guitar, Thomas Seiden på kontrabas, mit navn er Jakob Wendt, og jeg spiller på kromatisk mundharpe, og nogle andre instrumenter, som ligger herovre og roder. Vi glæder os til at komme og spille i Holbæk Jazzklub søndag den 14. april fra 15 til 17. Vi tager den lange vej fra Jylland for at besøge alle jer dejlige mennesker på Sjælland og spille fantastisk jazzmusik inspireret af Toots Thielemans.